Hej YouTube, jeg synes det var ved at blive kedeligt. Jeg synes vi trænger til Minecraft Let's Play. Er det bare det vi siger? Ja. Det hedder hard med YouTube. Ja. Jeg synes vi skal bruge tiden på det. Ja. Jeg synes vel. Vel. Jeg spiller ikke lige hard i starten. Jeg har været på slankekur. Prøv lige at se her. Jeg har været på slankekur. Prøv at se, Steve er blevet tyndere. Ej, det er fordi, jeg har lavet en ny figur. Sådan en tynd Steve. Han er ikke bare en huser. Tynd Steve. Er der June Babies? Nej, det var det ikke. Skuffet. Nej. Ja. Jeg har brug for en ting. Må jeg lige ramme på dig? Jeg plejer mig lige ramme på din hårde hud. Og giv mig. Kom her, lille skat. Ja. Jeg hader form. Grimme. Det er for meget. Kissemis. Nej. Det var det ikke. Jeg synes simpelthen op venner. Hvor mange gange skulle jeg lige slå op med hende? Nej, kan jeg høre mig? Ej. Landsby. Jeg vil have. Let's go videre. Chicken. Chicken. Jeg smadrer alt for fun chicken. Jeg har jo sådan en hjemme. Hey, det er for noget græs. Jeg vil gerne se. Okay, lad mig se. Jeg er god. Jeg er ikke dum. Jeg har lertræ. Sådan. Og det er så sådan. Men lige laver sådan her. Ja. Det er lige. Okay. Og et æsel, jeg kan bare se det. Ja, man kan bare lige se hovedet af det. Nå, jeg synes, hvis jeg bygger rigtig træt ikke normalt hus. Jeg synes, vi skal grave os ind i sådan op i toppen af sådan, ja, og så kunne vi bare sådan lave sådan, hvor vi bare lavede sådan en base, som bare gik ud af brædet. Og så er vi sådan lidt. Men jeg synes bare ikke lige, det skulle være her. Så jeg vil gerne lige videre. Så skal jeg lige. Jeg går ikke witty. Jeg kan godt lave queen. Okay, hvad skal jeg få til at lægge? Men jeg var der ikke. Stille og roligt. Musik og lyd. Musik fra. Jeg havde det. Mig.
Jeg skal også lige gøre det. Bedre miljø. Ja. Men de væsener. Hovedet. Sådan. Videomist. Og fik flot. Hurtigt. Hurtigt. 3D. Ej, vi gider. Nej, nu går jeg. Nej. Okay. Lad os lige prøve sådan. Nej, jeg gider sgu. Min computer kan ikke engang køre 3. Eller det vil jeg faktisk sige. Lysstyrke. Ej, prøv lige at se flotte blokke med er blevet. Prøv lige at se. Og nu er det ikke så grimme mere. Okay. Jeg har sat den på hurtigt, og så lægger jeg stik. Ej, tjekke. Hurtigt læg. Jeg har problemer med chicken. Du får mig til at lægge. Chicken. Okay, høner. Der skal jeg ikke få den høne. Den jeg lægger højt. Jeg tror, at min computer er lavet ud af hø. Der er i hvert fald mange kofte her. Det er lækkert. Hvordan kan det være, at jeg lægger så meget? Det er bare nu helt. Hvordan kan det være? Jeg står og slår en gris, og så har jeg over til at fælde på træ. Det er jo så vigtigt. Okay. Læg. Hvor meget læg? Vend lidt tilbage, når jeg åbner det. Okay? Nej, jeg kunne ikke åbne det lige her. Måske kunne. Yeah, my god. Jeg gik lige ned på 10 FPS. Det er frame. Jeg hader ord. Hvorfor hedder det ikke bare is? Den har lidt at udtale. Vil du gerne have den her for mig? Dygtig her. Du er dygtig, hvis du gør det. Nej, du er flyv. Ej, forsøg ikke galt. For at gøre jeg. Nej. Flappy birdie, flap. Ikke to svær. Bare helt stå. Jeg lægger en mi. Taco. Taco. Sådan. Ja, det går det fint for strømmen. Sådan. Det var bare lidt dårligt her. Jeg vil have noget sten. Min nabo er faktisk sten. Det. Jeg synes, det er mærkeligt, at have en ting. Jeg kan ikke have noget, som man kan. Nej, okay, der rører vi lige. Nå. Skriv også lige kommentarer, hvis jeg skal spille noget andet.
Og hvis I synes det er godt, skriv, at jeg skal blive ved med at lave den her film. Og hvis jeg skal stoppe, så stopper jeg. Men jeg vil ikke gøre nogen dårligt. Men altså, vi spiller jo bare noget andet. Der er køl. Ej, jeg kan bare, jeg har det der humor, det var væk. Altså, jeg synes bare piv væk. Måske der døde Minecraft, der kan være den, havde taget med hjernen i mint. Det er der ikke nogen, der ved. Jeg prøvede ikke at lade humor. Jeg prøvede bare at sådan komme med et dårligt eksempel. Det er faktisk også nogle gange humor. Bare rigtig mærkelig humor. Jeg synes selv, det er mærkelig humor. Hvorfor sidder jeg kun og graver og kuglen til, når vi har brug for stien? Vi kan også komme med noget rest. Vi kan lige tjekke på nettet, hvad det er, fordi det er rigtig sjovt. Jeg aner bare ikke, om man gider det sådan noget. For det kan være, at man skal overleve, ligesom Minecraft, bare meget mere realistisk. Okay. Forstået. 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 Jeg var på dig. Med en lille hønehest. Hønehest. Nej, nu bliver den nat. Nu må jeg hellere lige lave det. Nu jeg laver en lejr. Jeg kan faktisk også bygge mit hus. Jeg ved godt, det kunne godt være flot, sådan, hvor man bare kiggede sådan, den her vej, så har man sådan en å, og så har man sådan en bro, og så må man stå og fisk. Så jeg synes, det skal være her. Ja. Og lige. Det skulle langs en skål. Og så er det jeg synes det er mærkeligt, hvorfor han ikke bare sådan en træklods der, en træklods der. Så havde det jo givet mening, fordi så var de ben, så var det ikke sådan. Ja, okay, så skulle man også lave det, som madrassen var ovenpå. Okay. Ja, okay, jeg gider ikke at bruge mig. Kom bare med konflikter. Kæmpe konflikter. Det begynder måske en dag at gå ud over mig. Jeg tror, jeg skal erstatte det her. Men nu skal jeg først lige have ovnen. Der er lidt plads. Man kan stå herinde i det. Lave sådan en lille bitte. Det her det starter. Det var et lille starter. Det var det der. Jeg tror også, det er svært for monster at komme op. Skal jeg også lige finde. Måske skal jeg også lige lave en trappe. Ja, træ. Derfor går jeg ned og fælder en masse træ. Du står i vejen og skal bygge, fordi jeg kommer til at bygge et gigahus. Måske ikke så stort. Så nu bare tænker jeg lidt om, vi skal også have lidt plads. Det gør...
Chickenjagt. Jeg har en chicken.